Restaurant Bøf har fået en ny hjemmeside, hvor du kan gå ind og spille din tid. Der står ikke noget særligt. Jo, altså, du kan bestille et bord, og der er nogle billeder af vores grøntretter og vores bøffer. Men den ægte oplevelse af den fysiske, det nærvær, vi giver måltid nede på restauranten, den får du altså ikke på nettet. Så smart er det trods alt ikke blevet endnu. Så gå på nettet, hvis du har lyst, men kom derned og tjek os ud. Det er Restaurant Bøf, Åbro nummer 8 i det indre København. Du skal være så hjertelig velkommen.